Hej og velkommen her til Martins guitarundervisning. Jeg kan ikke love, at I bliver verdens bedste guitarister eller noget, men jeg forsøger at gøre alt for, at I ikke mister lysten til at spille guitar. Så jeg vil lægge en masse små lydklips op med, hvordan man spiller forskellige ting, hvordan man spiller en hel sang, hvordan man spiller et riff, sådan I hele tiden bliver aktiveret, så vi kan få nogle fantastiske musikere ud af jer. Eller bare nogen, der har lyst til at spille musik. Men giv den gas derude og følg med på min kanal, ikke også? Og forresten, hvis du ikke lige ved, hvordan man læser de her tabs, som jeg kommer til at undervise i, så tjek min video. Tabs, hvordan man skal forstå de her sådan fantastiske sprog. Men håber I følger med, og vi ses derude. Hej.